medmenneskelig plan, men heller ikke på økonomisk plan. Altså vi har erhvervslivet, som har analyser og råber vagt i gevær og siger, at om få år, så mangler vi 250.000 par hænder for at kunne løfte opgaven. Og selvom vi laver reformer, så mangler vi 150.000 par hænder. Og Danmark stoppede med at reproducere sig selv for over 40 år siden. Det vil sige, at der kommer flere ældre og færre unge til at løfte opgaven. Og hvis ikke der kommer en forandring på det, så mangler vi hænder udefra. Så jeg tror heller ikke, at erhvervslivet er glade for, at vi snakker om, at vi bare skal have grænsekontrol og luk, og det ryg, vi har ude i den store verden, fordi at talentmasse, de kommer slet ikke til, for ikke at sige, at dem, som kommer her og vokser op her, de flytter ud af landet. Og der mener vi, at vi skal fremelske og fremskynde det talent, som der er i landet. Og vi skal være realistiske omkring et bæredygtigt Danmark, også på erhvervsområdet, fremadrettet. Og det er det, det betyder, når vi siger, at det er overhovedet ikke populistisk. Populistisk, det er, når man siger, at vi kan forhøje ældrechecken, og vi skal lave flere hospitaler og flere skoler, og dobbelt så mange pædagoger, og hvordan vi skal finansiere det her ved at sige, at vi skal cutte på ulandsbistanden. Og det har man så sagt 100 gange. Det hænger ikke sammen, og det er populistisk. Det vi taler om, det er fuldstændig realistisk, også på et lavpraktisk plan.